For me, Nord is the best place you can be. I Nord kan man mærke, at huset vil eleverne, lærerne vil eleverne. Det, der er det særlige ved Nord, det er, at det er altid rart at komme ind. Der er altid en super dejlig, positiv stemning, og man bliver altid taget godt imod. Folk er enormt dygtige til det, de gør, og alle får lov til at gøre det, de gør bedst. Så der er meget plads til alle og rum til alle. You can get a hug when you need, and there's lovely activities as well. Nord for me feels like home, and that's why I love teaching here.